Ja, vi vil kigge på søgning, og inden vi kigger på søgning, vil vi lige starte med at se, at det er muligt at bestemme, hvad for en søgemaskine man bruger. Det er jo sådan, at Safari starter med at bruge Google, men der er andre muligheder, og en af de nye, som vi skal se her, hvis vi går ind i indstillinger og går ned til Safari. Ja. Så kan vi se, at der er forskellige søgeprogrammer, og jeg bruger Google, og det er der jo så nogen, der føler, at i og med Google kender, hvad jeg søger i og lignende, så kan de benytte det, og det kan de sikkert også. Det har jeg nu ikke noget problem med, men der findes en DuckDuckGo, som er denne her, som ikke skulle give nogen muligheder for, at nogen kan følge med i, hvad du søger. Jeg tror, at de to andre Bing, som er Microsoft søgemaskinen og Yahoo har efter min bedste opfattelse den samme problemstilling som med Google. Men jeg starter lige med at køre med Google, og men nu ved I, at I har mulighed for at vælge en anden søgemaskine, hvis I er bekymret for, hvad Google vil gøre med jeres søgninger. Så det vi vil gøre nu, det er, at vi vil gå til Safari. Og ved at klikke i spalten heroppe, eller brevsprækken, som jeg kalder den, så starter man faktisk en ganske almindelig Google-søgning op. Man kan skrive nogle ord. Og jeg skriver nu to ord. Og det kan så være Danmark. Og et mellemrum. Og håndbold. Og jeg kan se længere nede, at der allerede nogle ting, så hvis jeg vil sige håndbold for kvinder, kunne jeg spare det. Jeg kan skrive Danmark, håndbold herre, den trykker jeg på, og jeg så får en søgning frem. Og det er jo den simple måde at søge på, men den er i princippet også lidt ustruktureret. Et ord er godt at starte med, det giver en åbenhed. Vælg et ord, der er ikke så restriktivt. Så hvis vi kigger på de tre ord, vi har valgt her, så vil jeg tro, at Danmark er nok det mindst restriktive. Så derfor er det godt at starte med ord Danmark, og så ellers søge videre. Men det, som man så i givet fald bør gøre, det er at starte med at søge på Danmark. Og så får man utrolig mange resultater. Men ved at kigge på resultaterne her, kan det godt være, at man får en idé om, hvor man skal hen. Det tror jeg nu ikke, vi gør her, men hvis nu vi så tager det næste ord, som er håndbold. Nu har vi så taget to ord at søge på, og nu har man så mulighed for ved at kigge ned på de her ting og sige, ah, måske, også hvis man har stadig forkert, vil man også ligesom kunne få nogle ting. Så ved allerede at kigge her, begynder man at få nogle ting, og jeg får så nogle billeder op og siger, det er jo herre, jeg skal søge på, så jeg går op, og så tilføjer jeg ordet herre, og det kommer så med det samme. Og så kan man sige, så har jeg gennemført en søgning efter det, som jeg vil kalde for trap-princippet. Men det kommer jeg tilbage til. Nu har vi søgt med de her tre ord, og nu vil jeg så prøve at vise en af de såkaldte tricks, og det er, at man med de ord, man skriver, kan sætte anførselstegn omkring. Ved at sætte anførselstegn omkring, så kræver det, at ordene præcis på den måde, som du har skrevet dem, skal findes i den tekst, som Google leder efter. Så hvis nu jeg prøver her at skrive et anførselstegn, det finder jeg her. Og så skal jeg tilbage til denne her, og så skriver jeg Landin,
Det er jo en, som der er i vælten i øjeblikket. Og så skriver jeg succes. Og så slutter jeg anførselstegnet af. Og nu kan vi se, at vi er kommet i den situation, som jeg plejer at sige, at det er ikke en god søgning. Men det kan også godt være, at man lige netop er heldig at ramme det rigtige. Men normalt vil jeg sige, at når man søger, så skal man have et antal hit. Og hvis man får en eller to, så er det for lidt. Hvis nu jeg fjerner de her anførselstegn og søger igen, så kan vi se, at jeg får meget mere. Og ved at kigge på det her, hvor jeg kigger på VM-succes og Landin og lignende, begynder jeg måske at få en mere præcis måde at formulere mig på. Og det man kunne sige her, hvis man vil være sikker på, at der er mange forskellige Landiner, det er jo, at når man har kigget på det her, så kan man se, at han hedder altså Niklas Landin. Så hvis vi går op her, op i toppen, og skriver N-I-K-L-A-S Landin, og det er ligegyldigt med store og små bogstaver. Det er bare en søgning, der foregår. Nu får vi en søgning, og ja, flotte billeder i starten, og højst sandsynligt en profilbeskrivelse af ham, og ellers så kommer de alle sammen hernede af. Men hvis man sætter anførselstegn omkring, så skal man tænke sig om, fordi hvis man havde skrevet omvendt Landin Niklas, så er der sikkert nogle dokumenter med det, men det vil så straks være færre. Så hvis man sætter anførselstegn omkring, så skal det være præcist sådan, som ordene kommer til at stå. Jamen, så vil jeg gå over til et andet trick, og det er, at, og nu kan vi jo så fortsætte med Landin, men det, som jeg nu er interesseret i, jeg vil kun søge efter, hvad Politikken har skrevet om Landin. Det vil sige, jeg vil begrænse søgningen til Politikken. Man kan jo godt skrive Politikken mellemrum Landin, men det er nu ikke smart af mange grunde, fordi Politikken betyder flere ting end bare lige avisen. Men hvis man skriver site, kolon, og så umiddelbart derefter, jeg skriver politikken.dk, og så et mellemrum, og Landin, og så søger jeg. Og det vi kan se, det er, at alle de hits, vi får her, de starter med Politikken. Fordi vi har simpelthen bedt om, at det er artikler, som Politikken har skrevet med Landin. Jamen, det er jo smart. Nu kan det jo godt være, at BT er mere kendt for at skrive om sport, så vi kan jo gå ind og prøve at klikke her, og så skrive BT. Eller Ekstrabladet, nu skriver jeg BT. Og her er vi igen. Nogle billeder af ham. Og vi kan se her, at www.bt.dk er det resultat, vi får op. Så det var så trick nummer to. Det er, at man kan begrænse sin søgning til et område. Jeg kalder det et domæne, men det kan så være Berlingske Tidende, det kan være DR, det kan være hvad det måtte være. Men det skal bare være det rigtige, man skriver. Så skriver man site, kolon, og så det domæne, som er normalt det, der kommer efter www. Og i de eksempler, jeg har sagt, det hedder politikken.dk eller berlingske.dk. Og det giver en god søgning, hvis man har en idé om, at det er noget, der står i Politikken eller i Berlingerne eller i BT, så er der ingen grund til at søge på hele nettet efter alle mulige andre ting. Ja, så går jeg til næste trick, og det er, at jeg har observeret, at vigtige dokumenter tit er PDF-dokumenter. Og når man får søgt rundt på nettet, så skal man så åbne et PDF-dokument. Så det jeg vil gøre nu, det er, at nu vil jeg kun kigge efter PDF-dokumenter, og det jeg er interesseret i at kigge efter, det er håndværkerfradraget. Så jeg starter med at skrive PDF, kolon, og et mellemrum, og så skriver jeg
Færre gør fra drag. Og så søger jeg. Og her kan vi se, at jeg får nogle højst sandsynligt relevante henvisninger. Jeg kommer nemlig til skat, som må fortælle noget omkring de her ting. Og som man kan se, så vil der være et PDF. For eksempel dernede kan man se, at der er en kantet parentes om, og det er så et PDF-dokument, der ligger der bagved. Så det er altså en rigtig smart måde at søge efter dokumenter. Man kan også søge efter andre dokumenter, og der kunne vi så sige, at vi har en idé om, at der er nogle ministerier, der har holdt nogle præsentationer og snakket om håndværkerfradrag. Og en præsentation, det laver man jo i PowerPoint, og PowerPoint hedder noget med PPTX, hvis det er det sidste nye, så lad os prøve at skifte det her ud. Så skriver PPTX, som er synonymet for, hvad dokumentet er, og så et kolon og et mellemrum, og så håndværkerfradrag, og så søger vi. Og der kan vi se, at der kommer så mange op. Der har Energistyrelsen været inde og skrive noget, der er tilbud i BB Grundkursus osv. osv. Så lidt afhængig af, hvad man er ude efter, så kan man søge, og man kan selvfølgelig også gøre det samme på, og det kan jeg da godt hurtigt vise. Hvis man er interesseret i et Word-dokument, så kan man jo skrive doc, og hvis man vil have et af de moderne, så skriver man docx. Og her er der så nogle håndværkerfradraget er beskrevet, og vi kan se, der foran nogle af dem står en kantet parentes med et doc, og det betyder, at det er et program, som vil åbne i Word, eller det er et Word-program, eller et Word-dokument, som ligger nede under denne her søgeresultat. Det var så det tredje trick. Så kommer vi til det fjerde, og det vil jeg bedst illustrere. Jeg kalder det for traktsøgning. Og det går sådan set på, at hvis man kommer med et meget specifikt ord, så vil man jo tage alle de dokumenter ud med det meget specifikke ord. Men det kan jo godt være, at ordet er for specifikt, og det man søger bliver forsvinder i de ganske få resultater, der kommer frem. Som eksempel har jeg ligesom tænkt mig at sige, at jeg er interesseret i noget omkring de forenede nationer, og der må man skrive, at hvis man går ind og skriver UN, så er det en meget åben søgning. Men nu er jeg måske også interesseret i noget omkring, hvad UN har lavet, og jeg er måske på jagt med, at jeg skal skrive en rapport om, hvad Sverige har lavet i forbindelse med Mali. Så jeg skriver Sverige. Og jeg laver så en søgning, og jeg får så nogle ting frem, og jeg kan se, at jeg er ikke voldsomt tæt på ordet Mali, og det betyder så selvfølgelig, at jeg går op her, og så skriver jeg Mali, og så søger jeg igen. Og nu kan jeg se, nu kan jeg finde dokumenter, hvor United Nations står der, og Mali og Sweden, og den er åbenbart så venlig, så den selv kan finde ud af, at Sverige hedder Sweden. Men det giver altså, det giver ligesom trakten. Man starter med mange hits på UN, og der kan man så kigge det igennem. Jeg tog altså både UN og Sverige, før jeg begyndte at kigge, men så kiggede jeg på det, og så jeg, at det er ikke helt tæt på. Men også hvis man kigger på det her, så kan man se allerede i den første, så står der i den tredje linje, står der Nigeria, Norway, Portugal osv. Og det giver måske også en idé om, hvad man skulle bruge at søge, fordi nu laver jeg måske noget om Sverige, men det kunne også godt være Norge eller Senegal kunne være interessant. I hvert fald ved at kigge på det, de hits, man får, kan man nogle gange få nogle gode idéer til at forbedre søgningen. Ja, det var så traktsøgning. Så vil jeg sige, at engelsk er jo et sprog, som sikkert ikke kommer bag på nogen, er meget brugt på internettet. Og det, jeg vil vise nu, det er, at jeg skal synge en sang, og jeg kan ikke teksten.
Og nu vil jeg finde teksten, og det jeg har fundet ud af, det er, at lyric er måske et meget godt ord for tekst på engelsk. Så jeg skriver lyric. Og så skriver jeg mellemrum, og så skriver jeg Beatles. Fordi den tekst, som jeg gerne vil have, er fra Beatles. Og det, man allerede kan se nu, og at vi er så heldige, at her står der i søgningen, der er allerede ordet yesterday inde. Så ved at klikke på den linje, så kommer der en søgning op. Og jeg kunne så prøve at starte med den allerførste og se, hvad det giver. Og her kan vi se, her har jeg fundet yesterday. Det sidste, jeg vil sige, som ikke er noget tricks, det er, at hvis man laver en søgning, der kun giver et resultat, så er den forkert. Der skal være nogle stykker at vælge mellem, så prøv at bruge nogle af de ting, jeg har vist, og få forhåbentlig stor glæde med det.